Hej, jeg hedder Stephanie. Jeg hedder Olivia. Og vi er andenårselever på lægesekretæruddannelsen. Som elev på ortopædkirurgisk afdeling sidder jeg med henvisninger fra egen læge. Jeg tager telefoner og ringer til patienter, booker tider til dem, skriver i journaler og meget, meget mere. Og som elev på medicinsk afdeling, alt efter hvor man er henne, jeg sidder primært på medicinsk afsnit 2. Der har vi skranke, og så jeg sidder primært med skranketelefonen, og så skriver jeg en masse for de indlagte patienter. Og derudover så kommer der også nogle henvisninger, vi tager os af. I løbet af de 2 år, man er elev, kommer man rundt på 4 forskellige afdelinger. Det gør også, at man senere hen kan finde ud af, hvilken omgivelser man trives i, og hvad man godt kunne tænke sig at arbejde med senere. Ja, og når man så kommer på sit andet år som elev, har man mulighed for i efteråret at komme ud og være i praktik i nogle enkelte dage eller 14 dage, at komme ud i en praktiserende læge eller speciallægeklinik for at se, om det kunne være noget for en også, så man får snus rundt om hele fadet. Hvis du trives i en kombination af det administrative og stadig have patientkontakten, samtidig med at have en hverdag, hvor 1-2 dage er ens, så er det helt sikkert den vej her, du skal.